Der klapper vi. Klappe, klappe, kage i morgen skal vi bage. Ind til far, ind til mor og ind til lille vi. Ja. Flot. Prøv igen. Klappe, klappe, kage i morgen skal vi bage. Ind til far, og nu tror jeg, at du har tabt koncentrationen. Koncentrationen. Men du er god. Ja, det er noget med hænderne. Klapper vi. Ja, det er på begge sider. Det er meget for hende. Ja.